Kolding har masser af gode historier. Dette program sætter fokus på den gode fortælling og hvilke muligheder der er i kommunen. Velkommen til Ambassadøren. Vi er på Koldinghus, Jyllands sidste kongeborg. Et stort sted, som jo altid har haft stor betydning for, ja, for byen, for området, for regionen. En grænseby er Kolding jo i virkeligheden, og slottet her har snart stået her i 750 år og fungerer som et fyrtårn, noget som var synligt både lokalt og langt væk fra. Så også i dag er vi jo et fyrtårn med ja, over 100.000 gæster om året, heldigvis mange lokale, men også folk, der kommer langvejs fra. Så jeg tror faktisk 64% af vores besøgende, de kommer uden for Region Syd, så folk kommer faktisk rigtig langvejs fra for at besøge Koldinghus. På en liste over de mest kendte bygningsværker i Danmark, der ligger vi på top 10. Hver anden person i Danmark kender Koldinghus. Godt ved, at det ikke har været her, men de kender bygningen. Så vi har en, kan man sige, en vis betydning i folks bevidsthed. Folk kender Koldinghus, uanset om de bor i Kolding eller om de bor ja, et andet sted i Danmark. Ja, men sådan helt konkret, så er vi jo et kulturhistorisk museum med to ansvarsområder. Vi har ansvar for at formidle Kolding Kommunes historie fra istid til nutid i virkeligheden. Og så er vi Danmarks Sølvmuseum også. Så vi skal præsentere dansk sølv i, kan man sige, i bred forstand. Så det er vores, kan man sige, vores opgave, vores kerneopgaver. Men derudover er vi jo mere end bare et museum. Vi er jo også et hus, vi er et slot med netop denne her store betydning for lokalsamfundet. Og vil gerne være denne her, ja, være det her samlingspunkt, som vi altid historisk set har været. Og det vil vi også gerne være i dag. Både i forhold til borgerne i byen, men også i forhold til erhvervslivet og frivillighed og mange andre grupper, kan man sige, i forhold til, ja, i forhold til vores slottets betydning. Jeg tror, det er udtryk for en stolthed. Det er noget, som er med til at løfte byen til andet end bare en god, stor by. Jeg tror, det betyder noget i forhold til folks stolthed af at bo i Kolding. Jamen, der er ingen tvivl om, at slottet har en historisk platform, en identitet som kongeborg. Og det er den fortælling, som vi skal selvfølgelig også være tydelige omkring. Jamen altså Christian den 3., Christian den 4., vi har haft rigtig mange konger og dronninger gående her på stedet, så murstenene bærer rigtig meget fortælling i sig selv, og der har vi en forpligtelse til at gøre den fortælling rigtig, rigtig tydelig. Og det er en af de ting, som også ligger i vores kommende strategi, at vi vil ud og være tydelige omkring den fortælling. Så har vi også en forpligtelse i forhold til at være internationalt orienteret. Jamen vi er et kulturelt fyrtårn i den her del af landet, og vi skal ud og samarbejde med andre museer i udlandet. Vi skal ud og tiltrække endnu flere gæster til området, til byen fra udlandet, og selvfølgelig ikke mindst Tyskland. Vi har rigtig mange udlandske besøgende i dag, rigtig mange turister i byen i dag. Og det er vigtigt at få dem til, fordi det betyder rigtig meget for kommunens økonomi i virkeligheden. Så vi har lige lavet et regnskab, som faktisk viser, at med de mange gæster, vi har på stedet her, så leverer vi faktisk 35 arbejdspladser ud over vores egne arbejdspladser til lokalsamfundet. Det er i forhold til de mange penge, som turister lægger i byen, når de er her, til når de overnatter i byen osv. Så vi har også rent økonomisk en stor betydning for byen. Den nærmeste fremtid, der vil vi arbejde med at synliggøre Koldings historie. Der har vi som sagt en forpligtelse til i forhold til at formidle historien, kommunens historie, og den løfter vi ikke i dag. Så vi vil arbejde med at få implementeret historier, fortællinger fra kommunens historie her på slottet. Og så vil vi opgradere endnu mere på designsiden i forhold til, at vi er Danmarks Sølvmuseer, men altså bruge sølvsamlingen som afsæt for også en designfortælling her, for dermed også at spille op til kommunens designstrategi. Helt konkret så åbner vi i 2015 en stor Georg Jensen udstilling, som jo er designhistorie, hvor vi simpelthen viser designvirksomheden Georg Jensen, eller sølvsmedien Georg Jensens, kan man sige, værk over 100 år nu i virkeligheden. Ikke? Så det er vores store satsning her i 2015, hvor vi går ind i en designopgave i virkeligheden, ikke? Og går ind og kigger på den designfortælling, som en virksomhed som Georg Jensen kan fortælle.